Det næste store år inden for safety management, det er 1931. Det var en, der hedder Heinrich, der var på billedet. Han skrev en bog. Heinrich, han var i modsætning til Taylor, han var optaget af sikkerhed. Og specielt sikkerhed i stor industri. Han havde undersøgt specielt Ford-fabrikker, men også andre store fabrikker i USA, som man havde på det tidspunkt. Virkelig store fabrikker. Og hans påstand i bogen, det var noget, som var meget nyt i samtiden, nemlig ideen om, at ulykker kan undgås. Ulykker er menneskeskabt, og man er i stand til at undgå dem. Det er hans påstand. Det var kontroversielt i samtiden, fordi man havde en anden holdning til ulykker. Selvfølgelig kan man nå langt gennem lovgivning. Titanic sank. Der var ikke redningsmidler nok. Selvfølgelig, hvis man havde haft en lovgivning, som man senere fik, om at man skulle have livbåde nok med til redningsbåde nok med, livbåde nok med til besætning plus passagerer, så var der ikke så mange, der var druknet. Men selve ulykken, det at sejle ind i isbjerget, der var holdningen, at shit happens. Altså, man kan ikke undgå ulykker. Man må leve med ulykker. Der havde altid været ulykker, og der vil altid komme ulykker, og man gør selvfølgelig, hvad man kan for at undgå dem, men det vil ske. Det var samtidens tanker omkring det, og så kommer ham her så og skriver, at man godt kan undgå dem, og han prøver at fortælle, hvordan. Han har noget statistik her, og det er en oprindelig, det er fra hans oprindelige bog, den her figur herover. Den hedder Industrial Accident Cause Analysis, og han har prøvet at analysere, hvad skyldes de her ulykker, der kommer i industrielle virksomheder, altså de her store fabrikker, frugtfabrikker. Han siger 20%, det er nogen, der skyldes de her årsager, og resten, 80%, det skyldes så dem her. Det her år, det er tekniske årsager. Det er for småt til, du kan læse det her, men det er tekniske årsager. Det er fordi noget falder ned, eller går i stykker, eller vejer, der knækker, og slår folk til plukfisk. Det er 20% af ulykkerne. Men de 80%, den største del, det skyldes menneskelige fejl. Altså det er folk, der klokker i det. Det er mennesker, der er skyld i ulykkerne. Det er hans ting. Det han siger, det er, at hvordan undgår man så ulykker? Han siger, ja, ulykker, det er noget, der forårsages. Og han siger, at man skal undersøge årsagen. Man kan finde årsagen til ulykken. Det kører under navnet dominoteori. Det har også andre navn, det hedder root cause analysis. Det er nøjagtigt den samme tankegang. Man siger, her er der en injury, altså her er der nogen, der kommer til skadekomst. Det skyldes en accident. Altså der er sket en ulykke. Og den her accident, den skyldes, at der er, nu står der unsafe act, det kunne også være unsafe condition. Heinrich er også ham, der introducerer de to begreber, unsafe act og unsafe condition. Der står også hernede, act eller condition. Nu står der act heroppe, fordi vi har lige set, at det er 80% af tilfælde, han tilskriver, at det er menneskelige fejl, så nogen, der handler et eller andet, der gør nogle fejl, nogle ting. Og det siger han altså, det skyldes så, at man har nogle personer, som er farlige. Det er fault of the person, og der står carelessness. Altså det er han er meget optaget af, det er enkeltpersoner, der er skyld i, at det går galt. Og han siger, at grunden til det er, kan man sikkert finde i environment, social environment, altså det man kalder arv eller miljø. Så der er bare nogen, der går rundt og er farlige. Det er ligesom hans påstand. Det er nogen af de ansatte, som går og laver de her unsafe acts, som fører til
accident, som er skyld i de her injuries. Så den idé, den kalder man også den rådne æble-idé. Man siger, ligesom de fleste æbler her, de er gode, så er der enkelt rådne imellem. På samme måde, så simpelthen langt de fleste ansatte, det er fornuftige og ordentlige folk, som ikke kan, som gør som man gør som de skal, men så er der altså nogle enkelte individer indimellem. Sådan en Costa Concordia-kaptajn, sådan en rådent æble, hvordan han havnede i sådan en position. Der er de der enkelte personer, og ideen er, hvis vi bare kan spotte dem, altså sikkerhedsledelsesarbejde der, vi skal prøve at finde dem, og vi skal prøve at fyre dem, før de laver ulykker. Det er typisk enkeltpersoner, som han tilskriver, at de er årsager til de her ulykker. Hvad skal man så gøre? Ja, enten så skal man finde personen og fyre ham, eller også så skal man sikre, at de her, der vil være i organisationerne, de her rådne æbler, man kalder det the rotten apple theory, altså den rådne æble-teori. Man skal sikre, at de ikke får gjort deres, på grund af carelessness, får lavet deres ulykker her. Så det han siger, det er, at han går ind i skridtet videre. Han siger, jamen Taylors idé er ikke bare god ud fra et effektivitetssynspunkt. Taylors idé, det er med at lave procedurer og tjekke folk efter procedurer. Altså beskrive, hvad de skal gøre, og så tjekke dem. Det vil også mindske de her unsafe acts, så procedurerne er ikke bare et spørgsmål. Det er ikke bare et spørgsmål om effektivitet, som Taylor sagde. Det er også et spørgsmål om sikkerhed. Så det er egentlig Heinrich, der knytter Taylors idé med ISM-idé, om du vil, sammen med sikkerhed. Det er Heinrich, der siger, ISM giver sikkerhed. Altså Taylors idé med procedurer og checklister, procedurer og kontrol, det øger sikkerheden. Ja. Det er Heinrich. Det er, hvad jeg vil sige om ham. Han har enorm indflydelse den dag i dag.